Vigtig meddelelse. Advarsel vigtig meddelelse. Advarsel vigtig meddelelse. Advarsel vigtig meddelelse. Advarsel vigtig meddelelse. Fare regn kommer til Danmark, Følgeby, København, Helsingør, Aarhus, Aalborg, Esbjerg, Odense og andre byer i Danmark, hele markedet i Danmark. Regn indeholder som alvorlige allergiske reaktioner og vejrtrækningsvanskeligheder. Vidner rapporterer om, at symptomerne opstod efter en kraftig regn. Flere dødsfald efter regnskabet er blevet rapporteret. Skynd dig til et hus eller andet beskyttet sted. Hvis du ikke har tættere ly, gå indendørs og luk døren, vinduerne og ventilationen. Gå ikke ud efter regn. Regn kan være virus i luften, når du er udendørs. Lige nu er ukendt regn en hurtig vej til andre byer. Gå ikke ud nu. Bliv indendørs.